Kaliumpermanganat laver en mørk-violet opløsning i vand, og det kan bruges til at teste for om forbindelser indeholder primære alkoholer, sekundære alkoholer eller aldehyder. Kaliumpermanganat er nemlig en meget stærkt oxidationsmiddel, som kan oxidere alle disse forbindelser. Når man laver analytiske test med kaliumpermanganat, så observerer man det farveskift, der sker væk fra den violette permanganat. Alt afhængig af hvilket kemisk miljø man laver testen i, kan resultatet være forskelligt, da mangan har mange oxidationstrin, det kan optræde i. Laver man testen, som vist her med etanol, i et neutralt miljø, dannes mangan 4 oxid som også kaldes for brunsten, som er et rødbrunt bundfald. Bundfaldet vil til at starte med at være vi op i væsken, som man kan se her, og den proces kan i øvrigt fremskyndes af, at man opvarmer blandingen. Laver man testen i et basisk miljø, vil man i stedet for først få dannet den grønne manganation. Manganationen er dog kun stabil i meget basiske miljøer og ved over tid, hvis ikke man arbejder ved meget høje de at omdannes til mangan 4 oxid, som vi så før. Endeligt kan man også lave testen i et surt miljø. Her vil man først fordanne mangan 4 oxid, ligesom før, men dette vil nu omdannes videre til mangan 2 ioner, som er farveløse. På grund af, at kaliumpermanganaten er så stærkt et oxidationsmiddel, som det er, kan det også reagere med andre typer af forbindelser end bare alkoholerne og aldehyderne. Hvis ikke man er opmærksom på det, så kan man få nogle ret grælle fejlkilder i sine forsøg, så værd at nævne her er i hvert fald, at alkener og alkyner også godt kan reagere med kaliumpermanganat under dannelsen af de alkoholer. Disse kan selvfølgelig også videreoxideres, og et eksempel på det, det kunne være det, som ses her, hvor at cyklohexen og kaliumpermanganat reagerer. Bemærk i øvrigt, at de to væsker ikke er blandbare. Det er også muligt at teste for primære alkohol og sekundære alkohol og aldehyder med kaliumdikromat, og det kan du se mere om i den her video, og du kan også se mere om andre analytiske test her og inde på kanalen.